løsne linen lidt. Jeg løser lige linen lidt foran. Den er stadig klar. Den går faktisk der. Han bare lige. Jeg skal lige have et lille klik med ovenpå. Altid lidt. Den er fin, den der fine fisk. Hvad får jeg øl med? Er du færdig? Nej. Hold den lige. Der var lige. Før den lige. Sådan der. Akkurat med en til mine, er det ikke det?